Bare prøv lige at fortælle, hvorfor vi er her. Sodavand. Sodavand, ja. Sodavand. Bare, eller cola eller Pepsi. Pepsi, ja. Det vil jeg gerne have. Ja. Altså. Der er ikke mere. Pris på. Nej, der er kun Pepsi Max. Hvad? Der er kun Pepsi Max. Nå, altså bare Island. Cola. Cola. Yes. Cola. Det er fucking lyst. Nå ja. Jeg er nu på en gammel forladt præstegård. Den er blevet bygget i 1899, og efter hvad vi har kunne se eller finde ud af indtil videre, så blev den forladt i 2006. Så den har stået forladt i en 11 års tid, men næsten alle tingene er her stadigvæk, så det er utrolig spændende. Så hvis vi går den her vej, så kommer vi ind til den første del af huset. Selve huset det er delt op i to hus i en. Her kommer vi så til indgangen. Her har vi et gammelt ur her. Der ligger stadigvæk kvittering inde her. Hvornår er det fra? Står her. 27. september 1983. Der koster det her 588 kroner, det her gamle ur i Bilka. Har stadigvæk garantibeviset, hvis det skal byttes. Der er stadig klok til at trække det op. Den er med antik. Ja, for helvede. Man skal passe på de ting, man finder herude. Og hvad har vi så herovre? Lukker vi lige døren. Okay. Hvad finder du? Der er noget gammel skursværte. Hvad har vi ellers så? Et eller andet. En gammel hue. Tag den på. Nej, hue ja. Gammel tæppe og en gammel jakke. Skal vi se. Hvad er det for et mærke? Jeg skal ikke se det. Gammel nøj i hvert fald. Det må man sige. Hvad er det her? Gammel maleri. Fisk sådan der. Og en tilfældig baby. Det er virkelig bare... Det er så fedt det sted her. Altså bare se, tiden står stille. Ja. Jeg kunne tænke på, hvornår han lige sidst har lagt sin hue der. Ja. Altså, det er sjovt at tænke på. Kan måske. Sådan en gammel hue. En hat. Prøv at en på. Nej, jeg skal ikke have det gamle lort på. Lige for man kan se, hvor gamle cigaretterne er efter prisen og så. Det kan man nok ikke se. Ja, jeg kan se, ja. Tænk, jeg skal bruge ham. Ja, det er det går mig til øjnene. Ja, men uret går ikke stadig. Nej, det gør det. Den er gået større. Ja, 7:30. Ja, så sad vi i gang med grydeejeren. Ja, det var rigtigt. Nå ja, det er de der grønne der var brugt her. Sæt. Det er så fedt at se, det bare ligger og flyder, ligger bare Ja. rødden op. Alt muligt gang. Skal vi prøve at se stuen her. Det er så træls, der er nogen, der har ødelagt den rode der. Ja. Og så er det faktisk helt intakt. Den eneste rode, der er ødelagt herude. Vi kan lave røden. Gør det en god ting.
Hvor? Nå, den der. Det er nok skodder. Jamen det var det, jeg stod og tænkte, men det ligner bare sådan... Nå, nej, det er det sgu Men jeg tænker, du ved, i gamle dage, når folk de har stået og festet, ved, det har det nok været spiserummet eller lidt. Så har de stået og danset, og så har... Det ligner med sådan en cigaretbrænde med... Måske. Nej, jeg tror det Nej. Så dumt man nok ikke stå med cigaretten. Så er det altid ulækkert, der må nogle gange gå først ud. Der er ikke så meget plads. Kan du godt trænge dig til at blive barberet? Nå ja, jeg kan godt lige fjerne mit mustache. Så er det åbent toilet. Ja. Fucking sjov et toiletbørste. Nej, det ligner sådan en opvaskebørste. Ja, jo. Nej. Jo, nej. Tag den her. Ja, nej. Så lægger du bare så kæmpe lort. Sådan en 12 år gammel lort. Nej, bare. Ja, det er jo helt udtørret. De måder med at spise en stærk taco. Prøv at se det. Bunden. Ja. Helt i stykker. Gammel stemmer der. Ja, også. Ja, pladespiller det hele, så. Ja, båndoptager, det ser man godt nok heller ikke særligt tit. Nej, det gør man sgu ikke. Så vi videre hen til næste. Ja, det synes jeg. Så kan jeg lige se. Følg med på vores eventyr. Og det er præstegården. Ja. Præstegården. Ja, det er herinde, der er allerflest spændende ting ind i det her, den her del af huset. Det er det i hvert fald. Nej, det er bare de der biler, der kører. Nå. Det lugter, mand. Vi skal have mask på. Tror jeg også. Skal vi hente det nu? Det synes Ja, jeg. jeg synes, det også det lugter slemt. Jeg synes ikke, det lugter så slemt sidste gang. Nej. Ja, vi har været nødt til at tage masker på, fordi der lugter virkelig af mug derinde. Det er virkelig rådent. Altså virkelig rådent. Ja. Puh, det stinker. Ja, man skal fandme også. Man ved aldrig om der er asbest derinde. Nej, det er det. Det kan næsten kraft. Så vi lige... Skal vi lige prøve at se, hvad der er i de skuffer her? Ja, det var mig. Lidt bedre. Ja. Det er sådan noget termoglas. Endnu et tegn på nogle grønlændere. Ja. Er der flere? Ja. En gammel avis fra 93. 93. Det er sådan noget børser eller sådan noget. Er det? Ja. Skal vi ikke lige have flink? Sådan. Det går også så vildt, hvis den bevæger sig selv. Frederikshavn Avis 93. Der er måske noget spændende i 93. Det var jo sjovt, det er ligesom min far eller det. Ja. Hvor så hun bekendt ud den der? Hvem? Hvad fanden? Charlotte Nina. Den der, hun så mega bekendt ud. Det ved sgu ikke. Ja, jeg må tænke på alle dem der, det er som, ja, de er 40-50 år gamle. Ja, det er helt vildt. Ej, det er sgu meget sjovt, det her.
Flot fyr. Tilbage til fremtiden. Grineren. Det er skrevet fra savnerne som dengang. Ja, okay. Ja. Hvad kender jeg her? Fanden kender jeg det fra? Nå. Øh. 230 døde er fundet. What the hell? 1000 omkomne. What? Hvad er det? Hvordan? Det var 4 dage før den her blev udgivet. Gjorde han det? Der var der sket en skibsulykke oppe ved Grenen i Skagen. What? Hvor der var 2000 soldater og videnskabsmænd ombord, og 1000 døde. 1000? Og vi Skagen? Så får jeg frastil. Det er 37 så. Kan du se? Ja. Nå, det er fra 2. verdenskrig. Det er rigtigt. Nå, det er nede på Frederikshavn Kirkegård, det der. Det er den del af kirkegården, hvor der er alle de der små kors over det hele. Nå. Det er ikke set før. Nå. Det er også noget ren gyserfilm. Det er de caps, der kom på mod igen den dag der. Ja. Hvor sjovt. Det er den mustache også. Ja. Jeg synes, det er mustache, jeg har næsten. Masser af små. 3 omkommet ved skibsbrand. Skagen. Måske noget engang. Ej, det var Føtex. Det var dengang, det lå dernede, hvor Sportsmaster ligger nu. Dernede ved den der Freddys bar, du ved, dernede ved 2 trinner og alt det der. Der var Føtex noget engang. Ja, det var rigtigt, der arbejdede min mor på den tid. Det var der, den blev bygget. Krudtborg. Nej, det var dengang, den blev flyttet. Det lå jo... Hvor lå den henne der engang? Det lå længere nede på havnen engang. De flyttede næsten, hvad hedder det, brik for brik, tror jeg. Hvornår var det var? Det er 76. 4.500 ton var det. Der er meget, jeg ikke ved om folk. Ja. Det er kun om Skagen. Ja, sådan lidt en... Ej, nyt rådhus, der er dengang det lige var blevet bygget. Eller, ej, det er 78, men... Hvad fanden? Det er jo stadigvæk. Men det er jo bare... Nå, det er fordi det er 175 års jubilæum, så skriver de om alt muligt, der er sket igennem tiden. Skal vi lige stoppe? Ja, det er hårdt. Ja. Det var også sjovt. Skal vi se, hvad der er i... Det er et gammelt ure. Eller rem. Flere sæler. Hvad er det? Det er det helt gamle bånd. Helt gammelt. Ja. Det er den der lå derude. Ja, lige præcis. Den kan jeg afspille den her på, ja. Det var sjovt. Der er et til. Jeg ved, om I kan afspille den. Jeg tror, den er død, den derude. Så god kan det så godt. Det skal være sjovt. Den her. Det ligger på den derude. Det er... Prøv at kigge, ja. Her er det fly, mand. Lomlæg. Prøv at se. Gamle slipsænger er stadigvæk. Ja. Det er sjovt. Se på en der var det sidste der hang han bare det der. Det kan være, ja.
Er det brændte rum? Ja, skal vi se. Skal vi lige vise den? Ja, vil du gå ind først? Ja. Det er bedre mørkt, du. Ja, det skal lige. Vi har været der en gang før. Og det er dejligt, at jeg ikke kunne lugte det. Ja, faktisk. Ja. Helt vildt. Nå, nu er der bare herovre, der er også en masse gamle lort. Alt muligt. Jeg ikke har lyst til at røre ved. Nej. Ja, det gør, at vi har masker på nu. Ja, det synes jeg godt også. Se alt det støv her, der kommer forbi. Ja, for helvede. Skal vi lige tage den en gang til? Nå, ja. Prøv lige at finde mig et eller andet. Ej, prøv lige at lugte. Ej, ja. Er det gammelt? Prøv lige at komme og se. Og så var det godt. Ej, det er kraftet med fuglæg. Kan du ikke lukke den igen? Jo, jeg tager ikke lugten lige igen. Så bare lige bruge den af dimster. Jamen, så kommer luften mod mig. Det lukker sgu bare klart. Her. Ad. Det er ulækkert. Vi skal se det køkkenet her. Det var sjovt den her. Brian Aage Christensen premierer os med diplom for mange års ædeldruk. Det var godt for ham. Lille armbånd. Det er penisbånd! Penisbånd. Ja, det er nok det, man gjorde i gamle dage. Så er konen lige sjov. Nå, min skat, så har jeg lige lavet sådan en penisbånd til dig. Jeg fortrudt, jeg rørte det. Ja, det har jeg også. Og se, det som tiden står stille. Blomsterne har det fint. Ja. Det er overhovedet ikke plastikblomster. Jeg har egentlig aldrig rigtig tjekke skuffer og sådan noget herude. Nej, skal vi lige prøve at se dem? Ja, og lige flytte det bordet. 10% tilbage. Kamera! Ja. Har vi mere batteri? Ja. Thank God. Så lige. Jamen altså. Ej, det er bestik stadigvæk. Det er sådan rigtig gammel fiskeri. Hvor sjovt. Fiskestykker. Jeg har altid en mærkelig frygt for at kigge skab. Jeg ved ikke hvorfor. Har du det? Jeg ved ikke. Jeg føler bare altid, at der er klar. Kommer sådan nogle råt ud. Ja. Rengøring. Ja, den holder stadigvæk, det jeg har lavet. Nå ja, det var for at holde vinduet lukket, ja. Nå, jeg tror, vi har gjort det værre. Nå ja, nu kommer der ingen udluftning. Det er der, hvor det lugter så Skal vi meget. ikke åbne igen så? Helt ærligt. Jo. Det er så det alt det der bare fanget herinde nærmest. Så kan vi kigge, hvad der egentlig sker der. Gammel slå. Skal vi lige prøve at vise den der, ham der ejer stedet? Nå ja, den dødsannonce vi fandt, ja. Du rent, det lå jeg heroppe, for det ikke skulle blive væk eller noget. Prøv lige at fortælle. Ja, så ude i, ude i en af laderne ude sidste gang vi var heroppe, der fandt vi nogle breve til en Halfdan Christensen, som har boet heroppe en gang. Og så var vi kigget ved ude senere på dagen, og vi så fandt ud af, at der var en dødsannonce her på Halfdan Christensen, som har sovet stille ind i Frederikshavn den 16. december 1994. Det er vildt nok Så- at tænke på. Ja.
Ja, så kommer Men det var tilfældigt, vi fandt det. Ja, fuldstændig. Vi sad bare og kiggede det her. Så der får vi lige lade være her for at vise lidt respekt også. Så er der et billede af en pige, som jeg ikke lige... November 95. Nej, prøv lige at finde den der mobil til 13.000. Nå ja. Den er Så er det et blad her, ja. Hvor det var han? Det er sjovt. Der. 12.995 kroner. Markedets billigste lommetelefon. Det hed ikke engang mobiltelefon dengang. Nej, din mobiltelefon engang, det var dem, du installerede i bilerne, du ved. Det her det var den første, du kunne have med dig rundt omkring. Lommetelefon. Du kan have 1 times uafbrudt samtale på en hel opladning. Og så har du taget din lommetelefon med? Nej. Jamen, jeg har stramme bukser på i dag, så det kunne ikke være der. Det er sgu for stort, du ved. Ja, det var... Ja. Hold kæft, hvad det er dem gamle, mand. Det er dyrt også. Ja, den sidste 13.000. Ja, det kostede dengang, og det var i 1990 penge. Det ville nok svare det sådan, jeg ved ikke, 20-30.000.